Vores steel base pande er ren stål og er til dig, der vil stege med præcision og ikke er bange for at arbejde for det. Alle vores pander har en tyk bund. Det er derfor, især med stålpanden her, ekstra vigtigt at få tændt op i god tid, så du opnår en god, jævn og høj varme i din pande, inden du begynder at tilberede dine råvarer. Et godt fif til lige at finde ud af, om panden den er varm nok, det er ved lige at tage lidt vand og strø ud på. Hvis vandet danser, så er det et tegn på, at panden er varm nok. Vær opmærksom på, når du tilbereder på en ståloverflade, så kræver det en lille smule mere fokus og forståelse for tilberedning og temperaturer. Det er vigtigt, når man steger på en ståloverflade, at der altid er fedtstof til stede. Så tager jeg mit stykke kød her og lader det ligge, så det får en god og jævn stegeskorp, før I begynder at flytte på kødet. Der er noget tilfredsstillende over at stege på ren stål. Man kan se det, man kan høre det. De kan tåle metalredskaber. De tåler høj varme, hvilket kan give den perfekte stegeskorp til både dit kød, fisk eller grøntsager. Og hvis du passer godt på dem, så kan den holde i generationer.